I forrige video blev der vist, hvordan du gik ind og oprettede et nyt blogindlæg. I denne video vil du blive vist, hvordan du går ind og redigerer et blogindlæg. For eksempel vil jeg gerne ind og redigere dette blogindlæg, vi lavede i tidligere video. Med overskrift, datoen, teaserteksten og et billede. For at komme ind og rette det her, skal du gå op i baren, op i toppen. Tryk på dashboard og gå over i venstre side, og helt nede i bunden finder du noget, der hedder ProBlog. Det er der programmet, der bliver brugt til at lave blogindlæg med. Så derfor klikker vi på ProBlog. Så kommer vi ind og får en oversigt over de forskellige blogindlæg, vi har lavet. Vi lavede overskrift, og den vil vi gerne redigere, så du trykker derfor på det lille blyantikon i venstre side. Så kan jeg gå ind og redigere overskriften for eksempel. IT-vejleder. Retter vi overskriften til. Billede. Skifter vi ud med et andet billede. Teksten. Vi beholder vi. Og blogindholdet beholder vi også. Datoen vil vi også stå, som den står. Tagsene tilføjer vi et nyt tag. Og tilføjer. Så kører vi længere ned og tjekker, at den står på ProBlog Post, inden vi siger opdater blogindlæg. Tryk opdater blogindlæg. Og gå op i toppen i menubaren og returner til websiden for at se en ændring. Nu er overskriften nedrettet. Der er kommet endnu et tag på. Det er det eneste, man skal gøre for at gå ind og redigere et blogindlæg. I næste video vil jeg vise, hvordan man sletter et blogindlæg.